Når du har installeret udvidelsen i din browser, så ligger den her i Chrome for eksempel, som sådan en lille lineal symbol her på værktøjslinjen. Så man klikker på den, bliver vinduet sådan lidt grommeleret. Jeg kan nu gå ind her med sådan nogle crosshairs, og så klikke sådan der og trække, og så måle for eksempel bredden af det her billede. 624, sådan der. Og så klikker jeg her på den her igen, og så er linealen væk igen. Vældig praktisk redskab.